Jeg var så sammen, lige når video starter, så kommer jeg lige med en announcement her i gangen også. Når den her video kom ud, så er det Black Friday, og inde på jackstart.dk, der har jeg lanceret en ny t-shirt og to nye musemotter. I den forbindelse, så har jeg skaffet noget tilbud på det merch, jeg har lavet, plus noget helt nyt noget. Hele First Grade, de har sagt 10% rabat til alle, så 10% rabat får man på min mit merch. Det er en ting. Jeg har også lige lanceret en ny jule t-shirt, som kun er det her jule, sjovt nok, så den kan man også bestille fra midnat af. Den koster 250 kroner, og så får man selvfølgelig også 10% rabat oven i den. Hvis man er en af de første 20, som bestiller over for 500 kroner, så får du altså en gratis UF kasket med. Og hvis man er en af de 100 første, hvis man så ikke når at være en af de 20 første, så får man altså også en plakat med. Man får selvfølgelig også en plakat med kasketten her. Og så er der altså også mulighed for at kunne pre-order min helt nye musemod. Den bliver først sendt næste år desværre, fordi der har været nogle problemer med forsendelsen. Men der er sådan en lækker musemod her. Det koster 249. Den er 40 x 45 cm. Pisse lækker. Hvis man er en rigtig gamer, ægte gamer, så tager man den helt store modde her til 349, virkelig lækker kvalitet, den er også godt tyk og sådan noget shit der, så den skal jeg i hvert fald selv bruge den her. Det er inde på jackstart.dk, tjek det ud, reklame for mig selv, alt det fisk der, og ja, nyd videoen. Godmorgen gamer, vi er i Københavns Lufthavn, Markus HD. Vi skal til møde i dag, og så i morgen, der skal vi til det helt syge. Hvad er det, vi skal i morgen, Mark? Vi skal ind og se nogen til at løse på hinanden i UFC. Og det bliver vanvittigt. Jeg håber lidt, at jeg kan optage det inden. Det regner lidt med, at de altså, at jeg kan nu, hvor de inviterer nogle YouTubers. Det gør bare lige ved. Så planen er, hej Mark, vi skal ind, og så måske tager Monster givet os endnu en billet. Det var faktisk Monster, der inviterede os til det her, så skal man nok huske at sige reklame for Monster. Tak, Monster. Tak, Monster, mand. De er glade, nogle kæmpe drenge, og vi har fået guldpladser af Monster. Jeg tror, det koster sådan noget 8.000 per billet eller sådan noget. Og så har de givet os tre af dem, mand, så det er fandme lækkert, mand. Så skud til dem. Det er jo nogle fordele, man får nu, hvor man er ambassadør. Men vi skal til et møde over ved Gunso nu, fordi mig og Mark, vi er big business. Hvad så? Hvad så? Vi skal ligesom ind. Og den var åben. Nice. Så vi lige gået op ad 5 etager, og så er der ikke nogen heroppe. Men prøv at se her. Du siger bare ikke, at der er blandt selvslæg. Og det er grunden til, at der er blandt selvslæg. Det er derfor, jeg har valgt Gunso frem for Splay, men det er da helt sikkert. Vi har lige været til møde, og det gik super godt. Der var gratis snacks, så jeg fik mig lige en mysli bar. Jeg overvejede det også, men jeg gjorde det. Så var du sådan, at nej, skal jeg ikke? Det larmer lidt for meget, så. Nå, men vi skal på strædet, fordi du skal have skudt i hovedet. Ja. Okay. Ja, for sygt. Ja. Skal du have øreringe eller hvad? Det vil jeg ikke ved, sådan at få Du skal bare skyde et hul i. Jeg har fået at vide en ørering. Det er, hvis den sidder sådan hernede, og det er en piercing, hvis den sidder sådan heroppe eller sådan noget. Nå, nej. Altså, alt hvad der sidder i øret af ringen, det er øreringen. Der er jo en forskel på at få skudt et hul i og blive pierced, hvis de skal nå det, og det skal jeg fandme ikke have noget at gøre. Kan folk ikke også det, når de skal have øreringen? Nej, så skyder de øreringen i, og så skal de sidde der i sådan 6 uger. Godt, jeg ikke skal have en øreringen nogensinde. Skal jeg nippel piercing, skal jeg ikke? Jeg kender det. Jeg gør lige det. En nippel piercing? Mm. Kunne jeg bare få jern på, eller? Ej. Hun tager det til mit billede om dig. Var der en kommentar? Var der min kommentar? Nej, det er nogle andre, der skriver om dig. Jackstyle har 100% et crush på dig. Det var så den hemmelighed. Damn, man, you ruined it. You ruined it. Der var en til, tror jeg. Hvordan kan jeg have kommenteret for Jackstyle? Jo, hvad mener folk med det? Hvad mener folk med det? Åh, der kommer en bil der. Sådan en kan jeg køre, hvis jeg gad. Nu flytter du til København? Ja. Er det så mig, der skal komme til København i weekenderne nu, eller hvad? Og så læse lektier. Jeg troede, du ville ende herinde på et tidspunkt. Nej, det gør jeg ikke. Ikke flippeligt. Jeg skal have en kæmpe gård med masser af plads. Godt internet. Vil du ikke godt bo i byen, inden du sådan behøver at blive gammel og skal have en gård? Jeg slår op. Vi har ikke samme fremtidsplaner. Yes, altså. Men Mark, hvad skal vi nu? Gå og have en iPad til dig, skal vi? Jo. Du skal til at købe en iPad, fordi du godt vil sidde og spille mobilspil. Jeg har lige taget kviklån til det her. Du har lige taget kviklån, ja tak, ja tak. Men vi rammer finansen, bro, mand. Finanskrisen, here we come! Det er fucking fedt, man skal ud til Mongo, mand. Ja, og så kender de mig lige her i Elgan, og fik lige mega meget rabat. Fik du lige spons, eller hvad? Her skal jeg klame. Så Mark, så nu! Vi ses! Det er svært at gøre det her med en hånd. Hvad fanden er det her? Jeg var sige, mit skateboard derhjemme, det kører så 30 km i timen. Man bliver lidt overhældet, når man kører midt i 20 her. Så er du lige iPad, mand. Hvad er Markus HD? Nå, er det en god story? Ja. Skal man følge dig på Instagram? Ja. Ja, jeg skal have følger på Instagram. Ja, jeg skal have følger på Instagram. Følg mig, man. Markus HD, mand. Okay, godmorgen, gamer. Der er fandme lyst udenfor. Det er det mærkeligt, at jeg bare startede ud sådan her. De er inden det klip her, der var jeg okay med iPad, tror jeg. Så er det simpelthen, at der var fredagsbar på Gunso. Så vi fik en masse øl, og vi fik spillet noget beerpong, og vi fik drukket noget vin, og Frederik Nøglemann, han kom fandme videre i X-Factor, mand. Så stort tillykke til ham, mand. Det var fandme, det var ham, vi hæppede på, så det var fandme lækkert, mand. Der var fandme god stemning. Men jeg var hjem, fordi han har morgenmad. Jeg har ikke spist det nu. Skal lige mødes med Mark. Jeg ved ikke, hvor han har taget hen. Jeg tror, han har taget på hotel. Og så er en, der hedder Jakob Knudsen, så en, der har været med i en af mine tidligere videoer. Der var vi oppe. Det er Jensens Bøfhus.
Så har jeg lige været hjemme ved drøjerdrengen og sådan noget der, og jeg skal til at mødes med gamerknudsen. Jeg tror, vi skal tjekke på hotellet, for jeg skal lige have badet og sådan noget shit, der bliver jeg helt sådan mega frisk nu. Lige noget andet tøj, måske Monster Hoodie. Klokken 15:30, der skulle vi være ude ved Royal Arena. Og der står nemlig på min hotelbookning, at det er først klokken 15, man kan tjekke ind. Så jeg håber, det er lidt tidligere. Hvis man ikke kan det, så bliver jeg sur. Godmorgen, gamer. Velkommen til København. Vi skal fucking se UFC i aften, mand. Det bliver så drengerøv, mand. Hørte jeg først den der Marco Madsen-kamp? Der er det først klokken 24. Ja, men der er jo 11 kampe. Er det 11? Er det 11 kampe? Så er der 12 kampe, når det er med jeres showmatch. Nå, ja, det er rigtigt. Mig og Mark, vi har en showmatch i aften. Altså, det er Monsters sponsor-indslag. Ja. Monster, de er rigtig flotte, så. Åh, oh, gamer, mand. Nå, hvem sover på gulvet? Og så knækker lige der. Så er jeg gjort klar. Prøv lige se, jeg har lige fået sponsortøj på. Nej, man skal lige represent selvfølgelig, når man er derude. Marco Boss og Knus Gaming, de skulle ikke lige komme tilbage nu. De er ude for noget frokost, fordi Mark han havde været på hotel. Og han har ikke spist. Jeg havde fundet frokost til dem med, kan du det der røger? Det var faktisk fucking lækker morgen, og de fik rundstykker af røger. Det var mega hygge, mand. Tier, tier, ung spiller, gulv løber. Så, Mark, dance moves. Oh. Det er brandvarm floor, jo. Du har lige vandet fået burger, eller hvad? Jeg kan folk tæve hinanden nu, mand. Der var der i den cola der. Der var Coke Zero. Nice. Så er vi fandme kommet til Royal Arenas. Ja, man. Det her vi bliver andenplads, ikke også, Mark? Ja. Lortested. Jeg har kun PTSD herfra. Fucking guldtuben, mand. Næste gang. Nå, nej. Så vinder jeg det op. Nå, nej. Vores Rising Star. Så er der billetter Marcus Hodes. Jo. Vi er fucking nice i aften, mand. Ja. Skal vi have noget nul? Ja. Ja. Bajer, mand. Bajer. Hvad så, gamer, mand? Er vi klar? Kæft, det er sindssygt. Gamer, vi har fundet pladserne. Er det vilde pladser, vi har fundet? Det er fede pladser, ja. Skål. Jeg ved ikke lige, hvor meget vi kan filme, men jeg tror faktisk ikke, nogen filmer af dem. Det finder vi ud af. Det er vi lige klar med. Så er der gaming burger. Kom så. Næ, lige til den. Så er vi der. Sådan der. Fuck, man. Stars blod på banen nu. Man kan også være her. Sådan blodpiller der. Ja, må lige se det, mand. Den her sportsker, den er der noget meget bedre end fodbold, mand. De sidder bare og krammer og sådan noget efter. Det er jo mega god stil. De har blodbold hudvikling. De har fucking god stil. Og det er en langt bedre sportsker end fodbold der. Fordi vi skulle ud og tisse, så vi lige går glip af en nok, og det var godt nok lort. Det har bare været sygt tørt indtil nu. Rest in peace, mand. F. Men det var den sidste amatørkamp, var det ikke? Jo. Nu er det min kamp. Nå. Tilbage.
alarmer. What the fuck? Så vi kom hjem fra UFC af. Mit kamera, det gik sådan... Det fik jeg ikke fortalt, men mit kamera, det gik sådan lidt så stille ud, så derfor blev jeg nødt til at optage mig for, men det tror jeg egentlig, det blev fint nok. Men jeg vil sige tak til Monster for at sende os afsted. Det var fandme lækkert, var det ikke det? Det var mega lækkert. Tak, Monster, mand. Det var godt til Monster Energy. Er det ikke rigtigt, mand? Det er det, vi putter i vodkaen fremover på stykket, ikke? Oi. Så, oi, oi. Vi ses, mand, i min næste video. Hey.